Jeg mig lige nu i en andelslejlighed i Fredericia, eller i udkanten af Fredericia, sammen med Preben, som lige nu befinder sig midt i et eventyr med en afrikansk pige, som han har mødt på nettet. Og Preben, hvad er det, der er sket? I 2 sekunder. See you in March. Look forward to getting married. Kiss from Preben. Sådan. Ja. Hvad er det, der er sket, Preben? Jeg har lige responderet på et brev per computer, jeg har fået fra Mogale ned fra Ghana, som jeg har skrevet lidt sammen med her. Har fået 63 mails fra hende løbende her i løbet af de sidste 14 dage. Og det har simpelthen udviklet sig i en retning af, at vi er gået hen og blevet forelsket. Over mail? Ja, det er jo baseret på, hvad skal man sige, på det skrevne ord som udgangspunkt, men altså vi har da fundet frem til, at der også er nogle følelser indblandet. Og det er jo utroligt dejligt, Preben, men grunden til jer, det er jo også fordi, at man har jo hørt om, at der kan være lidt snyd med i spil. Har du ikke på noget tidspunkt været lidt tænkt, at der kunne være noget galt her? Jo, altså nu er jeg meget skeptisk anlagt egentlig, og var det også i starten her, da jeg kvad den her kontaktside, jeg har fundet hende på, gik ind i en dialog med hende, så var jeg der i starten angst for, hvad det her indebar. Men du føler, at du har fået solid beviser for, at det her det er reelt? Jamen, jeg har jo spurgt ind til det, synes jeg selv, og har også fået klar tilkendegivelse fra hende, at det har hun slet ikke behov for. At hun er ikke i nød, hun er kongedatter fra Ghana. Hun er kongedatter simpelthen? Ja, hun er kongedatter fra Ghana. Du kan også lige se, det er et billede af hende her. Hun har været Miss Universe for 2 år siden i hele verden. Simpelthen kort som verdens smukkeste kvinde. Nu er det jo så, Preben, nu bliver jeg jo lidt skeptisk, fordi altså, har du ikke tænkt på, at måske nogen bare kunne sidde og sende dig billeder af Miss Universe, uden at det er hende? Jo, og det var da også det, min første anke gik på, da jeg skrev, da jeg responderede på det billede, jeg fik af hende. Og så siger jeg, nej, er det nu dig, og alt det der, og der giver hun mig da tilhold i, at det er det der, og sender også et andet billede af hende fra det samme show. Så altså, nu har jeg da i hvert fald 2 billeder, hvor jeg kan se, det er den samme. Men man har jo meget hørt sådan noget, men så koster det penge og sådan noget. Har du været ude i, at det har der vel ikke, når hun er kongedatter og sådan noget, så har du vel ikke skulle give hende penge? Nej, jeg har ikke decideret skulle give hende penge. Altså, der har været nogle økonomiske foranstaltninger i forhold til også, at hendes far også gerne vil have sikkerhed for, at hun bliver gift ordentligt. Så jeg har sendt 200.000 euro derned. Ja, det er jo mange penge. Hvordan finansierer du sådan noget? Jeg havde nogle penge stående fra en arv. Begge mine forældre døde sidste år. Under tragiske omstændigheder. Men det har der udløst en arv på, det var så knap 200.000 euro omregnet i danske. Så jeg har været inde og supplere med et banklån. En åben kassekredit. Hvad siger man så nede i banken? Der siger man, at jeg skal have et lån, så jeg kan bevise, at jeg har penge nok til, at jeg kan blive gift med en prinsesse fra Ghana. Hvad siger man der? Det er jo klog nok, fordi den vil de jo umiddelbart ikke hoppe på. Så tror de jo, der er snyd indblandet. Så det har jeg afholdt mig fra. Jeg har sagt, at jeg havde nogle investeringsplaner i forhold til min egen virksomhed. Og så har de ikke sat yderligere spørgsmålstegn ved det. Nej, der er jeg klog nok til ligesom at sige, fordi de vil jo straks ryge det røde felt og tro, at der var en, der snød i den anden ende. Men altså, nu ser jeg jo også det her som en investering i fremtiden, i og med, at hendes far er konge, og jeg ved da godt, hvad der følger med. Nu bliver jeg prins Preben af Ghana, men på et tidspunkt, så bliver jeg jo gift, og så bliver jeg jo konge Preben af Ghana, og så følger der jo store landbesiddelser, og mange geder og meget andet interessant med. Og guld. Det er også meget guld i Ghana. Ja, og det lyder da utroligt dejligt. Lige her til sidst vil jeg dejligt få et indblik i også, at sådan nogle folk kan være helt uden snyd og meget trygge. Lige til sidst, jeg kan se, du skriver med hende lige nu på Messenger. Hvad er det, hun skriver til dig der? Jamen, hun beder om yderligere 50.000 euro. Simpelthen fordi det er et helt andet embedssystem dernede.
Og der er simpelthen, der er flere veje ind i det, og der skal de have lidt alle vejene. Og det kan jeg da godt sætte mig ind i. Det er jo ikke Danmark dernede. Det skal jeg også være indstillet på, når jeg flytter ned til hende. At det simpelthen fungerer på en anden måde. Men der tænker jeg jo også i forhold til de frihedsrettigheder, i forhold til det demokrati, som jeg jo er opvokset i, der vil jeg, når jeg bliver konge i Ghana, og gå ned og præge dem i en mere demokrativ retning. Så altså, det er jo et projekt, der også ligesom omhandler andet end mig selv. Det er jo også en måde at tænke Afrika ind i Europa på. Meget flotte ord fra dig, Preben, her til sidst. Tak fordi, at jeg måtte kigge ud til dig. Selv tak, Anders. Og hils Mugale. Ja, Mugale Mbeke. Tak. TV2 Radio med Vigman og Bonuseffekten. Hvad skal man lave? Nu er det weekend. Der er så mange muligheder. Lad os komme i gang.